I den her video sidder jeg sammen med Foxy. Vi finder et kæmpe toilet, og jeg skyller Foxy ud i toilettet. Kan vi måtte slippe ud af toilettet igen? Se videoen til enden for at finde ud af det. Der var godt nok langt ned. Men ved I, hvor der ikke er så langt ned? Ned i beskrivelsen, hvor der er link til min merchandise. Hvis I ikke allerede har tjekket min merchandise uden på geekkunst.dk/smc, så vil det tjekke ud lige nu. Der er link i beskrivelsen. Og jeg har altså lige udgivet helt nye trøjer, som jeg har så brugt over 4 måneder på at designe. Det kan klart anbefales at tjekke ud. Men vi trækker tid meget længere, der bare sige, lad os så gå i gang. By the way, hvis du ikke er subscribe endnu, hvad venter du så på? Skynd dig ned og subscribe, det er altså helt gratis, og det kunne være mega fedt, hvis du gad følge med inden 40.000 abonnenter. Okay, altså jeg ved ikke helt, hvad vi skal prøve at finde lige nu. Altså, jeg har hørt, at Foxy skulle være inde i verden her. I kan også se, Foxy faktisk er i tab, men jeg aner ikke, hvor hun bor henne. En ting er sikkert, jeg skal i hvert fald have lidt træ med, fordi ellers så tror jeg, at det bliver lidt svært at få et hus, hvis det er, at altså, jeg aner ikke, om der er plads til mig inde i Foxys hus på nogen som helst måder. Men det må vi nok lige finde ud af. Okay, hvis jeg bare lige hugger det her træ færdigt, så burde vi have nok til i hvert fald en god start. Oh, Foxy fik lige et achievement. A seedy place. Men vil det sige, at han er ved at lave en farm? Plant a seed and watch it grow. Okay, så Foxy har bare stået og gloet på et seed grow. Jamen altså, det kan man også. Og hvad er det herovre? Men der er en village, Janard. What? Er der nogen indgang? Jeg aner ikke, om der er en indgang til det her. Hvor pokker kunne den være hen i så fald? Jeg har intet mad i hvert fald, så det er lidt svært. Ej, der må være en anden gang ind. Må der ikke det? Det tror jeg så, der må. Hvad hvis vi løber rundt om den gang? Den her. Men Foxy er herinde. Jeg kan se Foxys name tag. Foxy? Foxy? Kan du høre mig? Hallo? Hej. Ved du, hvor indgangen er? Jeg har først lige fået lavet det her færdigt her, så ved hvad, vi laver bare lige vores egen. Jeg tror måske, jeg kan hoppe ind over heroppe. Kan du hoppe ind over? Måske. Ja, der er meget kort. Ved du hvad, jeg hugger bare lidt jord her, og så kan jeg hoppe ind, tror jeg. Ja, okay. Sådan her, og så laver vi en lille trappe. Så, jeg er inde, Foxy. Jamen, velkommen. Altså, velkommen, du står velkommen. Tilfældigvis ikke og har noget mad, vel? Jo, masser. Kom med. Hold da op, det er en vild by, den her. Ja, det har også taget lang tid. Prøv, jeg har ingen ressourcer. Jeg har brugt alting på at bygge det her, okay? Okay. Så ja, der er lidt tomt herinde. Men jeg tænkte, prøv, Shadies, siden, at den her gang... Altså, prøv, jeg har jo ikke... Altså, det gør mig jo ikke noget, hvis du smadrer alt det her. Ved hvad, det er lige meget. Altså, jeg tænker ikke, du er ude på at prank mig den her gang. Men, er det det, du har tænkt dig, Foxy? Du har bare lavet sådan noget simpelt noget, for at jeg ikke kan smadre dit hus med TNT igen? Lige præcis. Jeg tænker, det er da stensværdigt. Det er mit nu. Jeg tænkte, ved du hvad, du kan lige så godt hjælpe mig med at skaffe nogle materialer. Så jeg havde forberedt en lille bitte smule materialer. Ej, hvor lækkert. Men kan du ikke lige give mig en roomtour eller noget andet? Jo, som du kan se her, så er der tomt. Yes. Der er bare tomt. Okay. Vi har en masse værelser her, som også er tomme. Ja. Så ja, det er egentlig bare et stort borg. Og vi har her ovenpå, det er også hyggeligt, der er også tomt. Okay. Altså det er nogle ret fede muligheder for at lave rum og sådan noget, synes jeg. Ja, vi har en nødudgang her, i tilfælde af, at Shadies kommer og eksploderer huset. Hallo, faktisk det skal du slet ikke tænke på, når du bygger et hus. Altså, det gør det jo meget sjovere for mig, hvis det er, at du overhovedet ikke har tænkt over det, og jeg har mig ikke meget springet i luften. Jamen, jeg begynder jo at tænke over det, hver eneste gang, at jeg ser dig, så springer mit hus i luften. Det er sådan... Jamen, jeg kender ikke noget til... Altså, er du bare uheldig med creeper, eller hvad sker der? Det er jeg også, men... okay, ja. Altså, hvad med resten af byen? Er det også noget, du har bygget? Villagen var her først, og så... Altså, du kan se, der er lidt edderkoppespænd derinde. Sådan, det skal jeg lige hurtigt tjekke ud. Hvad er det for noget? Ja, de lever her ikke rigtig mere. Wow! Ja. Men faktisk, der er en indertest! Og der er en gang ned! Oh my god! Hvad? At du skal ikke finde min hemmelige gang. Altså, okay. Nej. Hallo. Hvad er det her dog? Du skal have et æg i hovedet, skal du? Oh my god, er det en mine? Ej, man kan gå fra... Hallo. Åh, det er sejt! Vent, hvad? Hallo, det er min hemmelige sted, det her. Okay, og hvor fører det her hen? Ind til et andet hus, eller hvad? Kan du så... Oh my god. Det er mine hemmelige tunneller. Foxy, det er jo genialt. Ja, det er rimelig genialt. Hvad fører det her til? Den her gang, ikke også? Så er jeg simpelthen forberedt så meget på, at du kommer og ødelægger det hele. Ja, faktisk, jeg ødelægger ikke det her. Nej, okay. Det er helt sikkert. Det gør jeg ikke. Når jeg endelig er forberedt, så gør du det ikke, eller hvad? Nej. Ved du hvad? Jeg venter til, du bygger et andet hus. Fordi på et eller andet tidspunkt må du blive træt af det her. Det er rigtigt. Ja. Altså, det... jeg fik lige stået der, Timon. Hvor er du henne? Jeg ved, altså, jeg er inde i et andet hus nu. Okay, du er inde i et andet hus. Ja, altså, jeg kommer meget omkring, synes jeg. Hvad er det her dog? Der er ikke rigtig noget specielt inde i husene, synes jeg heller ikke. Nå, Foxy, har du nogen planer, hvor vi skal mine henne, eller hvad? Jeg tænker, det store bjerg deroppe. Der kan vi sikkert finde nogle emeralder og sådan lidt
forskelligt. Ja. Okay, ja. Jamen den er jeg med på. Hvordan kommer vi lige ud? Den her vej. Oh. Ja, så vent. Det var den her vej, jeg prøvede at lave til dig. Oh. Okay, perfekt. Okay, så, skal vi over på den anden side af bjerget, eller hvordan? Lad os starte med at kigge, hvad der er på den anden side af bjerget, ja. Vi kan også bare løbe op på toppen, så kan det være, at vi får en god udsigt. Det kan godt være, ja. Ja? Det kan godt være. Ved okay. Hvad? Lad os gå op på toppen, sammen med de der grise, der hænger ud over kanten. det er tæt på, de falder ned. Det er tæt på. Det er ikke så godt. Nej, det er virkelig ikke godt. Oh, der kom en gris ned i hovedet på mig. Ja. Der er simpelthen en gris der. Okay, vi er næsten op på toppen nu, Foxy. Jeg er der næsten. Det skal nok blive spændende. Jeg glæder mig. Ja, det gør jeg godt nok også. Altså, okay, der er godt nok mange dyr heroppe. Kan vi vide, hvordan de kommer op herop? Det giver ikke rigtig noget. Foxy, er det dig, der har bygget der? Jeg har ikke bygget noget. Men hvad er det? Okay, men vi skal lige op på den anden side det. Hvad er det der? Men hvad? Det er bare en stor jernklod. Sig mig, det er løgn. Det er løgn. Har du bygget et toilet, Foxy? Jeg har ikke bygget et toilet. Hvad? Det har jeg ikke. Det ligner jo et toilet på en prik. Jeg har generelt ikke iron. Prøv, altså det... Ej, der er et ansigt på toilettet, Foxy. Der er et ansigt på toilettet? Ja, der er. Okay, vi skal derop. What? Okay. Jamen, hvad er det her? Vi går bare derop. Ej, det er dumt. Okay, jeg kravler op. Okay, men så kommer jeg med. Hæng på toilettet. Men Foxy? Ja? Kunne det ikke være sjovt, hvis jeg skyllede dig ud i toilettet? er det brugt? Men lige se, hvor stort det er. Ej, tror du, man kan skylle ud eller et eller andet? Tror du, man kan skylle ud? Ej, måske. Jeg prøver lige... Der er en trappe op her. Shadis. Hvad så? Shadis, jeg falder ned i toilettet. Jeg prøver at skylle ud, Foxy. Er du klar? Nej, Shadis, du må ikke skylle ud. Er det ikke her? Der er en knap her. Hvad gør den? Shadis. Foxy! Nej, jeg vil ses, ikke? Shadis. Nej. Nej. Oh my god. Okay, jeg tror lige... Skal man bare trykke igen? Nej, okay, det forsvinder automatisk. Ej, hvor smart. Okay. Men hvor blev du af, Foxy? Ej, jeg hopper lige ned. Men hvad? Foxy! Hallo? Kan du høre mig? Men, ej, hvad er der sket? Okay, måske jeg burde hoppe ned til Foxy, bare lige for at sikre mig, at der ikke er sket noget. Nej. Ej, jeg gider seriøst ikke ned i toilet. Det gider jeg simpelthen ikke. Ej. Foxy, kan du se mig? Hvis du kigger op? Hallo? Okay, hvordan kommer jeg lige ned? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme ned herfra. Nej! Kan du ikke svømme op igen, Foxy? Jeg kan ikke svømme op. Nej! Oh my god. Okay, jeg hopper ned! Der er virkelig ulækkert hernede. Jeg ved ikke, hvorfor du gjorde det. Ej! Ej, hvor mange har lige brugt det toilet? Foxy, hvad har du lavet? Jeg har ikke brugt det toilet før. Jeg har ikke set det før. Ej, det tror jeg simpelthen ikke på, Foxy. Et toilet kommer jo ikke bare ud af det blå. Nej, det er det, jeg siger til mig selv. Ja, altså hvordan kommer vi ud herfra? Altså, vi kan ikke komme op igen nu. Altså, okay, man kan måske nå at svømme. Nej, du kan ikke nå at svømme. Jeg har prøvet. Der er ingen vej op. Nej. Okay, vi må finde en udvej. Der må være et andet rør, hvor det er, alt kan komme igennem. Altså, det kan jo umuligt bare blive liggende hernede. Altså, det sidder rimelig godt fast, alt det her tis og bæ... Ulækkert. Ja, det siger du ikke. Det er rimelig ulækkert, det her. Okay, hvordan skal vi komme ud? Vi må lige tænke os om, er der nogen gang nede i vandet? Det tror jeg ikke, der er. Ikke her i hvert fald. Måske her. Nu er vandet væk. Der er iron. Iron? Ej, hvor lækkert. Vi har lige fået iron. Ja, okay. Og er der andet? Altså, det var måske en meget god minetur alligevel. Jamen, altså... Okay, der er sølvfisk. Oh my god. Hvorfor er der sølvfisk i toilettet? Selvfølgelig er der sølvfisk på badeværelset, altså. Fuck det. Oh god, jeg aner ikke, hvorfor du har bygget det her. Jeg har ikke bygget det her, jeg sværger. Faktisk, der er ikke andre, der kan have lavet det. Du er den eneste, der bor her i byen. Prøv, jeg havde været stolt over at have bygget sådan et stort toilet her. Jeg har ikke bygget det. Nå, virkelig? Havde du det? Ja, det havde jeg. Hvor pokker er det, du selvfølgelig skal kende? Nå, jeg ved det. Jeg ved det. Kan man svømme det kan jeg herop? Godt forstå. Prøv, jeg dør også lige om lidt. Altså, det er ulækkert, det her. Ja, det er det, det. Jeg vil ud. Foxy? Ja? Der er en gang ud her. Kul, siger du? Der er kul? Nå, lækkert. Jamen, det hugger jeg bare så, Foxy. Du skal bare lige ned her. Nej. Okay, heldigvis kan jeg komme op igen. Så. Okay. Jeg kommer med dig. Shadis, hvad er det her? Nej.
Okay, der er langt ned, Shadis. Det mener du ikke? Der er langt ned. Okay, Foxy, vi aftaler lige en ting her, ikke? Ja. Vi slår ikke hinanden, når vi står her. Vi slår ikke hinanden. Nej, fordi det ville være rigtig dumt. Så dør vi 100%. Det der med at skylle hinanden ned i toilettet, det var stregen. Yes. Ikke længere end det. Foxy. Er det en streg, du har det? Nå. Ja, det skal vi slet ikke snakke om, men det er også en streg, det her. Det er også en streg. Hvordan kommer vi videre herfra? Shadis, jeg tror, vi skal parkour. Det skal nok blive spændende, om vi kan klare parkouren. Men husk nu at se videoen til enden, fordi senere i videoen kommer jeg altså også til at prank Foxy en lille bitte smule. Men inden der skal vi selvfølgelig have dagens joke op på skærmen her. Og i dag er det Emma, der kommer op på skærmen, som har skrevet: hvordan flygter panda ind for suge? Svaret er selvfølgelig: lad tage med bambussen. Og tusind tak for de kommentar. Hvis du godt ser kunne se, der kommer op på skærmen i min næste video, så kan du så bare gå ned og skrive en joke ned i kommentarfeltet. Det må gerne være en joke, du tager for nettet. Det må også gerne være en joke, du selv finder på. Men en ting er sikkert, jeg håber virkelig, du nyder resten af videoen. By the way, hvis du ikke er subscribe endnu, hvad venter du så på? Skynd dig ned og subscribe, det er altså helt gratis, og du kunne være mega fedt at have dig med. Ja, altså, jeg har en blog, så... Jeg har en masse blogs, ikke? Men jeg tør simpelthen ikke blogge ud over det her. Jeg tænker, hvis du klarer parkouren først, så kommer jeg efter, ikke? Okay. Okay, du vælger bare at springe direkte derud. Hvad tænker du på? What? Du hopper bare ud. Okay, jeg gør det. Jeg gør det. Det er rigtig farligt. Okay. Pas nu på, Foxy. Okay, jeg hopper derover. Det var virkelig farligt, det her. Oh my god. Ja, du skal lige passe på med de der. Du skal ikke slå. Foxy. Jeg slår ikke. Sådan der. Okay. Jeg går altså stille og roligt på det. Jeg skal ikke falde derned. Det er helt sikkert. Ja, der er rimelig langt ned. Ja, det siger du ikke. Hold da op. Ej, skal vi hoppe her på? Der er en hop her, og jeg kan ikke lide det. Okay, jeg klarer det. Du kan godt. Og sidste. Yes, jeg klarer det. Fuck, hop web. Ej, det er løgn. Ja, vi kommer til at sidde fast her et stykke tid. Yes, jeg kører sig stadig igennem. Jeg skal ikke falde ud over kanten, det er helt sikkert. Hold da op, du fylder det hele, Foxy. Ja, jeg fylder det hele. Du fylder faktisk virkelig, virkelig meget. Ja, okay, det drejer herover. Fint nok. Oh my god. Vent, hvor kom du hen? Herovre. Ej. Okay. Ej, jeg tør ikke hoppe. Du kan godt. Okay. Oh my god. Oh my god. Ah, der er langt. Hvorfor skal vi hoppe så langt? Foxy, hvad er det også for en udgang? Vil det sige? Okay, prøv lige stop. Så alt det lort fra toilettet. Ja. Kommer det her ned og falder ned i lavaen og bliver brændt? Det er rigtig ulækkert, faktisk. Vi ved slet ikke, hvad de der mure er lavet af. Hvorfor er der blot på murene? Og rød. Ja, det har måske været her rigtig længe, det her. Der er ikke engang noget brug. Okay, jeg har ikke lyst til at tænke på det. Nej, jeg tror også, det er dumt idé at tænke over, Foxy, faktisk. Ja, hvad er det? Der er langt derovre. Der er rigtig langt, ja. Du klarede det. Oh my god. Jeg troede lige, vi skulle dø. Det var meget tæt på. Men klarer vi det? What? Ja, du kan godt. Fuck, vi klarede det. Vi klarede det. Okay, hvad står der der? Tillykke med at klare parkouren. Her er jeres belønning. Belønning? Vi får belønning for... Oh my god. Det er fedt. Yes. Det er fedt. Okay, jeg åbner. Okay. Er du klar? Okay. 3, ja. 2, 1. Go. B. Ej. Ja, fuck, det må du godt tage. Nej, jeg gider ikke have den der. Nej, kan du lade være på? Det kan du selv få lov til at få. Værsgo. Nej, jeg gider ikke have den. Nej, den er til dig. Det er en gave fra mig til dig. Fra mig til dig, Foxy. Fra mig til dig. Okay, jeg kan godt samle den op. Værsgo, tag den der. Foxy. Der. Vi gør den så arbejde, ved hvad? Ned i lavaen. Vil du også med? Nej, det vil jeg ikke. Nej. Er du helt sikker på det? Jeg har en landsby, jeg skal hjem til. Ja, som om du kommer hjem herfra, Foxy. Der er en sti. Hvad? Nå. Ja, okay. Altså, måske det var en idé, jeg kravlede op ad stigen. Hvad er det, du er i gang med? Jeg ved det ikke. Jeg har heller ingen idé. Det var lidt mærkeligt. Vi har lige sat til vores liv for et stykke B. Jeg ved ikke, hvordan du har det med det. Hallo? Vi ses for... Nej. Oh my god, det var heldigt, at det kunne smage den der. Kan lige smage mere? Nej. Nej, okay, det virkede ikke. Okay, vi kan gøre det igen. Altså, jeg skal trap Foxy ned i toilettet. Jeg ved ikke, hvor vi kommer ud hen. Nej, tak. Så kan du lære det, Foxy. Oh my god, jeg har trappet dig. Hvordan vil du nogensinde komme ud der nu fra? Jeg ved det ikke. Jeg sidder fast. Jeg ved det heller ikke. Du sidder ret meget fast, ja. Jeg sidder rimelig meget fast, ja. Sådan der. Ja. Men vi er ude. Er vi ude? Jeg mener, jeg er ude. Er du ude? Ej, hvor fedt. Jeg klarede det, Foxy.
Jeg synes bare overhovedet ikke, det er fair. Det er det da. Nej. Jo. Altså. Nej. Du kan bare skynde dig ud, Foxy. Lige herude, jamen, der er frihed. Og det er totalt luksus at være herude. På jeg skynder mig. Okay, jeg står ved toilettet lige nu og kigger. Det ser sindssygt ud. Der er da brugt obsidian til toilettet. Det er et premium toilet. Altså, har... Er du sikker på, at du ikke har bygget det her? Jeg har ikke bygget det. Jeg sværger. Jeg lover det. Jeg har ikke bygget det. Og hvorfor vil man overhovedet lave et toilet i Minecraft? Ja, godt spørgsmål. Godt spørgsmål. Ja, det tænker jeg godt nok også. Altså... Det er næsten det bedre spørgsmål. Altså, det er jo ikke fordi, man ligefrem skal på toilettet i Minecraft. Det eneste, man kan bruge det til, det er til at trap Foxy ned i. Ja, og nu har du ligesom prøvet at skylle mig ud. Og det gør du aldrig. Skal vi ikke prøve det igen? Nej, ikke igen. Nej. Er du sikker? Det er ulækkert. Jeg går bare tilbage her til hvad jeg kender. Ja, okay. Jeg kan faktisk godt lide duften af natur nu. Duften af natur, hva'? Ja, prøv, du har lige været nede i et toilet. Jamen, det er også en del af naturens... jeg ved ikke, hvad man kalder det. Jo, det er meget naturligt at gøre, Foxy. Ja, ved du hvad? Gå på toilettet. Ja, Shadis, men det er ikke særlig naturligt at... Det er naturligt nok at skylle dig ud i toilettet. Nej, det er det ikke. Hey. Foxy, hvorfor prøver du at blokke mig af? Shadis, jeg synes bare, at du skal blive væk, ikke? Hvorfor det? Fordi nu har du ligesom skyldt mig ud i toilettet, og nu har du prøvet det, og nu... Ja, men Foxy, det mindste har jeg ikke smadret dit hus. Det er rigtigt. Nej, jeg siger det. Kom her. Så Foxy, jeg tænkte lidt på en ting, ikke? Ja. Det skulle vel ikke være sådan, at der er en af villagersne her, der samler på TNT? Det håber jeg godt nok ikke, nej. Er det du sikker på, Foxy, at der ikke er det? Rimelig sikker. Yes, jeg tror bare lige, at jeg tjekker husene, ikke også? Fordi ved, det kan jo være. Altså, der er spillevæv i de fleste, så... Altså, hvorfor løber du herind? Er der noget her? Det ved jeg ikke, er der det? Nej, der var ingenting. Ah, nederen. Ja, okay. Super. Yes. Fedt. Men villagerne har ikke boet her i en evighed, så jeg kan ikke se, hvorfor. Er du sikker på, at alle ikke har det? Altså, jeg tror, der er nogen, der har boet her i noget tid, faktisk. Hvad er oppe i dit hus? Er der noget her? Jeg har intet til det. Jeg har som sagt ingen ressourcer. Altså, jeg har ingenting. Nej, okay. Det forstår jeg ikke, faktisk. Hvorfor har du ikke noget til at tage? Hvad? Ej, hvad? Var der noget, der sprang i luften? Hørte du også det? Ej, nu holder hvordan jeg det op. Hvordan er det sket? Hvad? Det forstår jeg ikke. Og du var lige... Jeg var ved siden af dig. Altså, jeg har ikke gjort noget. Altså... Jamen, de dumme villagers der. Altså... Gemmeleg, tror du, det er måske dem, der gør det hele? Jeg tror, de løjer gemmeleg. Ja, altså, jeg ved heller ikke. Det er næsten fikset nu, så... Nej. What? Hvad sker der? Det hele springer... Det er seriøst mærkeligt, det her. Ej! Ja, ved du hvad? Der er ikke noget, jeg ikke kan fikse. Altså, det... Nej, okay. Det er godt, Foxy. Det er godt. Altså, det er jo minimal skade, det her. Ja, det kan man godt sige. Altså, det er jo ikke så slemt. Sådan her. Der ligger TNT her. Ligger der TNT? Ej, hvor mærkeligt. Ja, der var vist noget, der ikke sprang i luften. Nå, hvor du blev det? Hvad? Jeg ved ikke, hvor jeg er henne, faktisk. Det var mit hus. Og du er derovre. Hallo, Jadis? Jadis? Faktisk, Stop. Jeg burde nok lige se at komme væk herfra, ikke? Bum, bum. Jadis? Jadis, kom her. Too late, faktisk. Too late. Jadis, kom her. Så hvis jeg lige hurtigt trykker her. Din villagers der, de havde altså TNT. Det er noget værd fisk, der de overhovedet ikke havde. Ja, det var du ikke. Hov, hvorfor sprang du i luften, Foxy? Ja, der står lige frem, at det var dig, var. Det forstår jeg ikke. Nu synes jeg, du stopper. Nu stopper du. Det virker altså meget mærkeligt, hvis det skulle være mig, der sprang dig i luften. Hallo. Okay, jeg har ikke så meget liv, Foxy. Vil du lige der være? Vil du lige der være? Foxy, du skal ned med mig. Foxy, nej! Nej! Nu døde jeg jo. Ja. Nå, men i det mindste fik jeg sprunget dit hus, Foxy. Så det var alt for den her video. Oh my god. Hvis I nåede til med, så skønner jeg også en kæmpe like og subscribe til min kanal. Det vil jeg blive mega, mega glad for. Der er så link til Foxy nede i beskrivelsen. Og jeg er sikker på, at Foxy vil blive rigtig glad, hvis I gad godt at følge ham også. Og ellers, så er der ikke så meget andet at sige, end vi ses faktisk i næste video alle sammen. Hej! Hej, hej. Foxy, lad være!